Hallo alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video og til 2021. Jeg har i hvert fald en sjov idé om, at jeg vil prøve at lave en masse miniatyrmad. Det kommer virkelig til at være småt. Jeg er spændt på at se, hvordan det kommer til at gå, men jeg tænker, at vi skal starte ud med burger i hvert fald. Velkommen til. Jeg håber, I glæder jer til at se med på, hvad for noget mad jeg kommer til at lave. Det bliver spændende. Vi skal lave en burgerbolle. Det bliver meget spændende. Vi skal bruge noget mel, vi skal bruge noget vand, vi skal bruge det ene og det andet. Jeg tror faktisk, det er nemmere at lave store ting af mad. Altså kæmpe burger, kæmpe pizza, det ene og det andet. Men det er der jo rigtig, rigtig mange, der laver her på YouTube. Så nu prøver jeg at lave mikromad. Jeg har min burgerbog her. Jeg tror, vi bare skal lave den, der hedder burgerbolle med sesam. Så vi skal bruge noget lunken vand, og vi skal bruge noget sukker i en art, og vi skal bruge noget hvedemel, smeltet smør. Vi skal bruge meget lidt mel. Se, vi har lige lidt mel hernede i. Så tager vi bare vores alt for varme vand, men det er lige meget. Hælder op i, bum, der. Så tager vi lidt salt, bare fordi så lyder det lidt mere klogt. Så skal jeg lidt mere hvedemel. Det fylder åbenbart ikke så meget. Jeg tror allerede nu kommer jeg til at lave en alt for stor bolle. Så tager vi selvfølgelig bare lidt af det. Så skal vi have noget smeltet smør i. Fin konsistens. Ned i her med det. Nøj, det her det bliver da noget specielt. Vi har ikke mere bagepapir, så jeg kommer til at bruge mellemlægningspapir i stedet for. Og man kan sige, det er jo ikke en særlig stor bolle, så det tror jeg går. Så har vi vores burgerbolledej her. Jeg tror lige, jeg skal have lidt mel på, det sidder lidt fast. Så kører det! Nej! Isa, du skal næsten se den. I kan lige se vores lille burgerbolle, inden den kommer ind i ovnen. Her har vi den. Den er ikke særlig stor. Det er den altså ikke. Jeg kommer ikke til at bruge æg til at så pensle med, fordi det vil være simpelthen spild at bruge et helt æg til sådan en lille bolle. Kan man ikke bare fyre noget olie på egentlig? Det prøver vi i hvert fald. Og så skal vi lige have nogle sesamfrø på. Yes sir. Det hænger overhovedet ikke fast. Og så skal vi selvfølgelig også have stegt kød, og vi skal have lavet noget salat, og vi skal have lavet noget agurk. Så skal vi også have noget ketchup og mayo på. Jeg tror, det bliver verdens sødeste burger. Den skal da nok blive god alligevel. Så er den på 180 grader. Så prøver vi. Og så sætter vi lige et ur på 3 minutter. Nej, ikke engang 2 minutter. Og så holder vi øje med det. Jeg er meget, meget spændt. Okay, så ifølge den her skulle den være færdig, men det er den altså ikke. Prøv at se, den ser slet ikke færdig ud. Måske skulle den have meget højere varme. Jeg ved det ikke. Skal vi ikke bare sige, at jeg vender tilbage, når den er færdig? For jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid det er, det kommer til at tage. Det kan også være, at den er færdig, men den bare ikke får noget farve overhovedet. Det kan også være. Men i hvert fald, imens vi venter, så kan I lige hoppe ned og smide et kæmpe like på den her video, hvis det er, at det er noget, I vil have, at jeg skal lave mere af. Noget miniatyrmad. Der er rigtig meget forskellig mad, man overhovedet kan lave. I hvert fald hop ned og smid et like, så ved jeg i hvert fald, at det er noget, I rigtig gerne vil se mere af. Og skriv ned i kommentaren, hvad det er, jeg skal lave. Så vil i hvert fald hjælpe mig rigtig meget. Det kunne være, at vi skulle lave pizza i en anden video. Er vi klar? Bum. Det må jeg nok sige. Godt gået. Den er sikkert sindssygt varm. De her sesamfrø, de ryger bare af. Hej. Hvor ser den tavlig ud? Det her kan man vel sige er failed. Jeg tænker, vi får ordnet noget agurk og salat nu. De her små agurker her. Det bliver sådan nogle små fine stykker her. Jeg ved det ikke. Det bliver bare nogle agurkstykker, der kommer i. Vi har simpelthen bare noget spinat. Skal jeg lidt den der af. Og så river vi egentlig bare lige nogle stykker af her. Mine damer og herrer, agurk og spinat. Jeg tror, jeg skal til at starte nogle bøffer. Eller en bøf. Det er ikke meget kød, vi skal bruge faktisk. En bøf skal altid fylde lidt mere, vil jeg sige. Fordi bøffen er simpelthen så vigtig i en burger. Så sådan der. Ikke mere end det i hvert fald. Den skal også trykkes rimelig flad, før den kommer til, fordi de skrumper rigtig meget. Det ved jeg faktisk ikke, om de gør, når det er sådan en miniatyr her. Men det ved jeg bare fra, når jeg steger bøffer normalt. Og så skal bøffen egentlig bare lige... krydres. Ej, hvor er den nutter. Og jeg har faktisk lige i julegave fået salt og peberkværn. Det er fra Eva Solo, det har jeg fået Isabels farmor og hendes mand. Og vi skal lige drysse med lidt salt her først. Og så lige lidt peber. Okay, det var lidt for meget. Lidt mere salt, fordi det meste det røg ud ved siden af. Det her, det er saftsus med en bøf, der vil nå. Noget af det første, vi kan gøre, det er selvfølgelig at skære vores bolle herover. Bollen er stenhård. Jeg kan slet ikke få den skåret over. Bollen er en kiks. Jeg tror også, den fik alt for længe. Fik bare ikke noget farve, jo. Prøv at vippe det op sådan her. Det er fuldstændig som måske en kiks over det her lige nu. Den mindste bevægelse, så går den bare i stykker. Ikke verdens bedste, men vi prøver. Jeg tror godt, vi kan lægge vores bøf på nu. Super. Den her tror jeg ikke rigtigt, vi kan tage tid på nogen måde. Den skal bare lige have lov til at stå der og passe sig selv. Ui, der er gang i den. Puha. Jeg tror simpelthen, vores bøf den skal vendes. Puha, en bøf, vi har fået lavet. Ej, hvor det sprutter i forhold til, hvor lille bøffen er. Det er gourmet. Så vil vi bare lige lure på et minut, så siger vi, den er færdig lige om lidt. Det har fået en rigtig god stegeskov, den her. Den steger lidt videre her, så derfor så tager vi den fuldstændig af nu. Og så normalt så plejer sådan nogle burger og bøffer der egentlig bare lige at så skulle ligge og så hvile lidt. Jeg tror ikke, den har behov for så meget. Ellers så tænker jeg bare, at vi skal til at samle vores burger. Det bliver spændende. Jeg synes, jeg har ramt en nogenlunde god størrelse i forhold til i hvert fald. Lægger vi bare lige en lille bitte. Det er perfekt. Så skal det egentlig bare lige smøres ud. Det kan vi godt lige hurtigt gøre med den her. Så kan jeg godt lige at få noget salat på. Det skal vi selvfølgelig have her. Jeg har glemt det allervigtigste. Ost. Jeg skulle have lagt ost på, mens at bøffen den var på panden. Bare lige smider lidt ost på panden der, så kan det være, at det lige ligger og bliver lidt lækkert. Og at have et måltid, vi får her. Og for pokker var det varmt. Så er der altså ost på den bøf der. Og så skal vi have oven på osten her, der skal vi have nogle agurker. Bare små stykker agurk.
så på med toppen. Det her er min burger, simpelthen. Den synes jeg altså godt, at man kan være sig selv bekendt. Prøv lige at se den. Osten, der strømmer ud her fra siden. Ej, det er faktisk en pæn burger, det er det. Jeg har lige sat burgeren over på en ren tallerken, så vi sætter den lige herover, så ser det lidt pænere ud. Jeg skal i hvert fald til at lave noget spaghetti med kødsovs nu, og der skal vi selvfølgelig have kogt noget pasta. Jeg tror, jeg kommer til at klippe nogle pastaer til, og så skal jeg have noget kød, der skal steges, og så skal der noget tomatsovs af en art op i. Ej, det skal nok blive fint, det tror jeg. Lad os få kogt noget pasta i hvert fald. Så ser vi bare til at koge herover. Det kan også være, det er lettere at klippe til, når det er færdigt. Og så koger man det. Jeg tror, vandet herover det koger pænt meget. Fuck, smider pasta ind i her. Så skal vi altså have fat i noget kød igen. Så nu får vi altså lavet noget oksekød i den her. Herover der har vi pasta. Og så her der kommer til at stege kød. Eller sådan lidt mere koge. Jeg plejer aldrig rigtig helt at stege i sådan en kasserolle her. Så skal vi bare have noget tomatsovs op i. Og nogle krydderier og alt muligt lækkert. Der er rimelig smæk på det her kød hernede. Jeg tror godt, at vi kan begynde at få lidt noget for det faktisk. Det her kød er det allerede ved at være færdigt. Jeg tror bare, vi skal have pizzasovsen lige nu. Sådan en god slat her i. Det er lidt spændende, fordi at så lidt som man laver, så brænder det meget hurtigt på. Jeg tror faktisk bare, at vi skal have den her helt ned på 2 eller sådan noget. Så lægger vi bare de her pasta over i, fordi jeg tror, de er meget færdige nu. Det er fint. Så kan vi faktisk bare lige hakke dem over sådan her. Det ligner ikke lige frem en portion spaghetti kødsovs, men jeg fortryder meget nu, at jeg ikke bare tog pastaen ved siden af, og så puttede det her kødsovs ovenpå, fordi lige nu, der synes jeg faktisk bare, det ligner... Ja, jeg ved det faktisk ikke. Men vi har min burger, og vi har min spaghetti med kødsovs her ved siden af. Det er ikke nok til at mætte nogen, lad os sige det sådan. Jeg synes, at jeg er kommet frem til nogle fine resultater. Men som sagt, hvis David ser mere af det her, hvor jeg laver miniaturemad, så må jeg meget gerne lige smide et like og skrive, hvad det er, jeg skal lave ned i kommentaren. Jeg synes, det er gået meget fint. En burger og spaghetti med kødsovs. I forhold til mine fingre, så tror jeg godt, I kan forestille jer, hvor småt det egentlig er. Det er i hvert fald meget, meget småt, og så i forhold til hinanden. Men tak, fordi I så med. Jeg synes, det var vanvittigt sjovt, og jeg synes, det var totalt spild af opvask. Altså, jeg har så meget opvask lige nu i forhold til hvor lidt mad der egentlig er kommet ud af det. Jeg håber, I kommer fantastisk ind i 2021, og at I vil se med næste gang, jeg laver en video. Ha' det rigtig godt!